Jens Lisort, tillykke med debuten og tillykke med sejren. Vi er netop færdige her, hvor vi tager en 2-3 sejr. Hvordan er det at stå i spidsen for det her mandskab? Jamen, det er en fornøjelse. Jeg synes, at spillerne de arbejdede stenhårdt, og de gjorde rigtig mange af de ting, som vi havde aftalt inden kampen i første halvleg. Vi får lidt en dukkert i, at vi kommer bagud så hurtigt, men der synes jeg, at folk de rejser sig. Og første halvleg var meget, meget tilfredsstillende, og jeg regner med, at det er sådan, vi fremover kan komme til at spille, altså med et højt pres, og vi vinder rigtig mange anden bolde, og vi har fart over vores kanter. Jeg synes i det hele taget, at det var en rigtig, rigtig fin første halvleg. Så bliver vi en lille smule ramt i anden halvleg. Dels kommer AB ud med et lidt bedre tryk, og vi har også mange, mange offensive spillere på bænken, så vi har ikke helt de der defensive indskiftningsmuligheder, som måske kunne være en god idé i dag. Derudover så har du først lige taget over for det her mandskab for en uge siden, og allerede første kamp. Hvordan har du set spillerne an igennem den her uge, og hvad er dit indtryk af truppen? Jeg har et godt indtryk af truppen, men det har også været en meget hektisk uge, vil jeg sige. Jeg blev ansat mandag, og så var der første træning tirsdag. Og så når vi så lige at træne torsdag og lørdag, og så var det ellers bare i gang her mod dem, der lå nummer 2 inden i dag, ikke? Også vi løber nummer 4 nu. Nu er vi så på anden pladsen, og det er vi selvfølgelig rigtig tilfreds med, men først og fremmest så er jeg tilfreds med den arbejdsindsats, alle spillere leverer. De er trætte derinde, og de har arbejdet stenhårdt, og det er sådan, man skal arbejde hårdt, når man spiller i Middelfart Boldklub. Og det gjorde de i dag, synes jeg. Derudover så snakker vi lidt om det her signal, vi kunne give til omverdenen, fordi det har jo været lidt en hektisk uge. Gør vi det i dag? Ja, det synes jeg. Specielt i første halvleg. Vi sender også et lille signal om, at vi bliver lidt for trætte i anden halvleg, synes jeg. Men omvendt, så hvis vi ikke kommer til at lave et lidt klodset straffespark, så kører vi jo den 3-1, og vi har også muligheder for at score det fjerde mål. Så jeg synes, vi får helt klart sendt et signal til omverdenen. Så jeg synes, jeg er rigtig tilfreds med det udtryk, spillerne kom med. Især i første halvleg, og egentlig også den vindervilje, som gennemsyder det i anden halvleg, at man ville have point, man ville have 3 point med heroverfra. Og det fik vi heldigvis, og derfor så bliver en flok trætte spillere, jeg får til træning i morgen, men det må vi jo så prøve at løse. Tak for det.